Lili Eriksen, og velkommen til Måle News. Uenigheder i Danmarks befolkning. Pia Kjærsgaard og Villy Søvndal er gået posten for deres partier. Og hvis du ser det her, Pia Kjærsgaard, ring til mig. Undskyld. Kim Larsen er hermed blevet for gammel til Facebook. Godt klaret de gamle skid. Og vi stiller om til Erling Roe udenfor. Så er du på, Erling. Hej, jeg er Erling Roe, og jeg står her i den nationale hundepark og moderne fodboldbane. Lorte hunde! Mor! Jeg står her på tv! Tilbage til dig. Er vi på? Ja. Nå, okay. Det må jeg sgu undskylde. Jeg sagde sgu. Nå, det var vores reporter, Erling Roe. Vi har også afholdt en konkurrence her på Måle News. Og man kan vinde en vaskemaskine! Yeah! Vinderen bliver afholdt af denne telefon. Vi burde have en igennem. Hop på sovsen! Der er en igennem! Ved du hvad med? Sådan! Ja. Hej, hallo, det er Villy. Ja, mit navn er Egon. Hej, Egon. En vaskemaskine? Ja, du har vundet en vaskemaskine. Nå, men jeg vil hellere have Erlings mor som kæreste. Hun lyder som en ko. Ja. Må jeg det? Nej, det må du nemlig ikke, fordi Erlings mor er nemlig selvstændig i kommunen. Please, Villy. Nej, sayonara, Egon. På. Så kan han lære det. Gerne skid. Shit. Han vandt ikke vores vaskemaskine. Nå, vi må afholde hende i næste uge. Det er Egon. Ja, der var Egon den moderne løgn, som ikke vandt til en vaskemaskine. Får min mokka. Egon må have taget min mokka. Jeg får aldrig en god dag uden en mokka. Nå, vi må slutte af med en god dans. Så er det en dans. Jeg har et regnskab med dig. Måle News! Opa Gangnam Style!